Hej og velkommen til. Nu er det ved at være sidst i marts, og det er her, jeg plejer at sætte gang i noget trætørring i soltørreovnen. Solen er ved at have noget magt, og det betyder, at vi kan begynde at tørre noget træ. Så følg med, så kan jeg prøve at vise, hvordan man fylder ovnen op, og hvordan jeg plejer at gøre det. Flyttet på plads og blevet fyldt. Nu gælder det lige om at få puttet igennem de store huller hernede. Så der ikke suser for meget luft derigennem, så stopper jeg lige dem ud med en masse forskellige ting. Og her, det hulrum herover også, er også en god idé. Stop det ud, sådan så luften, der kommer ud igennem, så nok lige vise sig senere lige, når jeg har pakket det hele sammen. Eller pakket det hele ud igen her, hvordan luften det skulle gerne komme ud her igennem og gå ind igennem lagene. Og ud på bagsiden, og så op og ud her igennem ventilationen. Og helst ikke igennem alle de her store åbninger. Så jeg skal lige på at putte et eller andet i, sådan så at luften den bliver tvunget til at komme igennem alle lagene. I stedet for der, den vil søge hen, hvor det er nemmest. Der hvor det er fri adgang. Så nu prøver jeg lige at fylde noget i. Nu er det ikke så nemt at se her, men jeg ved ikke, om I kan se de her små stifter, der skal sættes i. Det er selvfølgelig for at måle fugtigheden i træet. Den banker man altid på tværs af overretningen. Tværs af overretningen. Og jeg finder lige et sted herinde, hvor jeg ikke har banket dem i. Og så har jeg ført to ledninger om, som går over til kontrolboksen over bagved. Det skal jeg nok lige vise jer senere. Jeg banker dem lige. Nu har jeg banket dem i der, som I kan se hernede, så har jeg to. Har jeg sådan to her, som jeg sætter på, som jeg sat på pindene hernede. I ser de grønne hernede, de er isoleret, så det kun er
er enden af stiften, og de begge ender af stifterne, og resten det er isoleret med sådan en gummi, så den måler kun ned i træet, og den skal selvfølgelig cirka halv, det her det er en 2-toms, 2,5 tror jeg det er. Der skal den selvfølgelig cirka ned midt i, for at måle fugtigheden, fordi når man måler træets fugtighed, så skal det være i kernen, det er altid der, den er mest våd. Så bank dem ned i, så de er cirka ned midt i, og så sætter vi stifterne her på, eller sætter hætterne her på stifterne, og så kan vi måle det inde i boksen. Så er ovnen i gang. Jeg kan lige se her. Jeg kan lige tage med her om bagved. Ja, jeg ved ikke, om I kan se boksen herinde. Så jeg tænder den her. Det her, det er her temperaturen. Herovre. Og så er det, hvad træet det er herovre. Hvad for træart det er. Det er jo... De fleste, de går ind under træerne her, det kan I slå op. Nu er mit system, det er sådan et delta her, men... Alt afhængig af, hvad for system man har, så er det, så kan jeg bare lige slå op i bogen, hvad det er. Så plejer jeg at skrive hernede. Nu her, den dag jeg er gået i gang, og så kan man se, hvad det er hernede. Hvad dagen det er, og hvad temperatur, eller hvad fugtigheden så er på. Jeg kan se, nu her der er den på 27, så det er lige godt fibermættespunktet. Men det er også, det passer meget godt med, at det er helt... Det har ligget et par år nu, tror jeg, eller sådan et eller andet. Nej, ikke engang et år. Så det er relativt højt. Vi skulle sådan set have haft det ned på de 20, men det kommer det nok også rimelig hurtigt her. Det er jo først ned efter mættes fibermættespunkt, at det begynder at blive kritisk med at træde det arbejde. Men så er der herovre, det er timerboksen. Den er bare sat til at skal køre fra kl. 7 om morgenen til 10 om aftenen. Det der er med sådan en soltørreovn er jo selvfølgelig, at solen stråler, lyser ind igennem her og varmer rummet op. Kassen her er isoleret. Den varmer rummet op. Så det vil være dejligt med en masse sol, men det er også ikke det, der er mest af her i Danmark. Men den varmer rummet op. Og altså luften her sørger sig for at presse den varme luft ind igennem stakken. Prøv at se her. Så vi kan se det, men... Hvis I ser herinde, der sidder et ekstra lag herinde mellem bagvæggen og siden her. Og det der selve luftsystemet sidder, blæseren den sidder også. Det vil sige, at luften den kommer ned her igennem og ind igennem stakken om på bagsiden her og bliver suget her ind igennem. Så det skal altså, det kan ikke bare vivle rundt. Det kommer ud her igennem, og solen varmer det op. Det bliver presset ind igennem stakken, kommer ud på bagsiden, og så hele tiden står den og kører på den måde, at det bliver, altså, fordi det er meget vigtigt, at det skal presses ind igennem stakken for at trække den fugt med ud igennem træet. Så sætter ventilationen om på bagsiden, op i hjørnerne og ned i bunden, og dem kan jeg åbne og lukke nu spillene her, når det lige er helt nyt, så er spillene lukket. De kan egentlig åbnes og lukkes alt efter, om hvor meget nyt frisk luft der skal ind, sådan så at der kommer kold luft ind. Det kolde luft det kan ikke holde lige så meget fugt som det varme. Så når det kommer ind og bliver varmet op, så kan det suge en masse fugt til sig. På den måde så kan man ventilere det brugte luft, altså det varme og fugtige luft ud ned i bunden, og så suge noget nyt ind i toppen, som er koldt og klar til at suge noget mere fugt til sig.
Men den proces, den kan man styre, og det er den egentlig den, der er meget vigtig, for ellers så får man for hård eller for blød tørstyrke. Hvis den er for hård, jamen, så tørrer den træet ned for hurtigt, og så får du revner i. Og hvis den er for blød tørstyrken eller for svag, jamen, så vil der ikke ske nok, og så vil den egentlig bare stå, og i værste tilfælde, hvis det er meget vådt, så vil det mugge. Men ellers så vil der ikke rigtig ske noget. Så derfor er det meget vigtigt, men den her ovn er, det er en rigtig god måde at gøre det på, fordi det koster sådan set kun det, blæseren tager strøm. Der er ikke andet sat til. Og så står det og i løbet af dagen og afgiver en masse fugt, og i løbet af natten, når ventilationen den slukker, jamen så står det egentlig at restituere. Det vil sige, de stress, de spændinger, du har bygget op fra kernen og ud til overfladen af træet, det står ligesom at neutralisere sig selv, eller står og falder til ro i løbet af natten, og så starter hele processen op igen om morgenen igen, stille og roligt ind til solen kommer op. Nu så jeg flyttede den her over frem for der, hvor den stod til at starte med, og det er fordi, der er meget mere sol her. Der er træer op over, der skygger helt vildt, når solen den kommer lidt længere frem. Så det er den bedste plads på grunden, på min grund her, ikke det allermest optimale, og I kan se også den måde, jeg læser det hele på og skal flytte det og sådan noget, det er ikke så optimalt, men det er nu engang sådan det, der virker lige her. Det skal bare have masser af sol, alt hvad det overhovedet kan trække. Så nu vil vi prøve at tørre det her ned og se hvad det kan blive til. Det skulle gerne ned. Jeg undertørrer altid lidt, det vil sige, at jeg kommer ned under. Altså man siger, at de her møbeltørret sådan omkring de 8%, ikke? Men jeg tørrer det gerne ned til en 7-7% til at starte med. Og så lader det stå lidt i ovnen, fordi så stille og roligt, så hæver det sig selv igen og falder til ro inden for kernen, altså op til overfladen. Så cirka, det lander omkring de der 8%, når det er færdigt. Men det skal i hvert fald lige have en par måneder herinde til at starte med os, inden det er langt nede. Så det er lange udsigter, men ikke så lange, som hvis ikke man brugte den over. Vi lukker her igen. Håber I fik lidt ud af det. Og se hvordan, det er den måde, jeg sætter min ovn på. Nu skal den bare stå og knurre her. Så håber I fik lidt ud af det. Ses!